så sidder vi på GPV, og vi skal så ud og flække nogen. Ham der, jeg kan ikke huske hvem det var. Siger jeg ikke, og det gør jeg sgu ikke. Jeg nakkede ham der Golle med så en notch, og så spiste jeg det sgu. Og så drak jeg styrke og speed. Sådan en notch. Ja, se, jeg har bare sådan en dag, hvor jeg er god så. Jeg har 2 af de her Sharp V. Det er også fordi, at jeg har dræbt mange af de gode. Men se, lad os nu bare gå ud. Og jeg har plus 34. Jeg laver mit eget team, og I må meget gerne være med. I skal bare skrive til mig. Gerne være med. I må meget gerne like, abonnere og subscribe. Nej. Psyko. Kevin. Nej, ham der Rasmus, han er hæk. Ren hæk. Jeg er egentlig lidt ligeglad med at gå imod ham, fordi det går på det på YouTube. Men fuck. Kan I ikke se det der? Kæft, det er ren hæk. Kan I ikke se det? Shit, man. Ren hæk. Det her sådan på et film med nogle hackers. Men lad os nu se lidt nærmere på ham. Hackeren Rasmus. Kan I ikke se det der? Jeg slår sgu mega mange gange. Kæft mand, det er hack. Sådan til at jeg rent faktisk kunne nakke ham der Golle, som at han havde notch. Det er fordi hans hjelm sprang, og det gjorde de andres armor også. Fuck, der er en lige bag mig. Vi gør lige... Wow. Vi gør lige de her seje reflekser. Wow! Træd. Hvis vi simpelthen kan ramme der Kevin. Pletskud. Så det var Mia. Pletskud. Så er det bare Sofie, jeg skal ramme. Så er der en hel deres bande. Nej! Pletskud. Pletskud. Så det er bare 2 mere. Nå. Vi ses senere.